Velkommen tilbage til værkstedet her ved Smidby Odense. Vi har fået en G30 LC'er ind, en 545 E'er. Rigtig dejlig bil. Det er en slut 21 model, så næsten 2022. Vi har fået et sæt Eibach sænkefjeder hjem til den, så den skal simpelthen sænkes. Og kunden har selvfølgelig valgt Eibach og valgt at få den sænket her hos os. Bilen får også en lille original spoiler på, så følg med og se, hvordan det kommer til at se ud. Her hos Smidby laver vi jo content til dig, så fortæl mig lige, hvad vil du egentlig helst se mere af? Her fra værkstedet vi kigger lidt nærmere på nogle af de her biler i vores showroom. Vil du se produktpræsentationer? Eller skal vi tage produktnyhederne, når de kommer ind herude på lageret? Eller skal vi finde på noget helt andet? Skriv det til os på smidby.com sociale medier.